Det er godt nok dejligt at se, at I er her stadigvæk. For det, vi har set på indtil nu, er et halvt svar. Og hvis man kun tager et halvt svar, så er man altså rigtig, rigtig dårligt stillet. Så man må ikke svare på spørgsmålet, hvad forhold skal vi som kristne have til Israels folk, kun ud fra Romerbrevet 9-10. Der mangler noget. Faktisk kan man godt spekulere en lille smule over, om ikke Paulus, hvis det var ham, der havde lavet kapitelinddelingen i vores Bibel, om han så ikke havde lavet et stort kapitel, der tog kapitel 9, 10 og 11 som et kapitel, bare lige for at være helt sikker på, at der ikke var nogen kristne, der stopper halvvejs. Det kunne jeg faktisk godt, vi kan spørge ham en gang, men jeg kunne faktisk godt forestille mig, at det havde han foretrukket. Nu er det ikke ham, der har lavet kapitelinddelingen, så vi har det i 3 kapitler, og det er også helt okay, men det hænger sammen. Så vi må ikke drage konklusionen endnu. Vi skal have Romerbrevet 11 med. Og kære kristne venner, der er mange kristne, der ikke har taget Romerbrevet 11 med. Det er fatalt for vores forhold til Israels folk. Så jeg er faktisk rigtig glad for, at vi lige har en time mere og kan fortsætte med at se på Romerbrevet 11. Lad os lige gå tilbage og så lige friske op. Hvad var det nu, vi begyndte med i sidste time? Paulus stiller 2 vigtige spørgsmål. Hvad er Israels forhold til frelsen her ved afslutningen af den 3. missionsrejse? Eller lidt bredere sagt, efter at Jesus er kommet. Og det har han svaret på i kapitel 9 og 10. At når det gælder frelse, det personlige menneskes forhold til Gud, er der ingen forskel på jøde og hedning. Alle mennesker, uanset hvem vi er, kan kun blive frelst ved tro på Jesus. Mand, vi har læst det mange gange, for han siger det samme mange gange i de 2 kapitler. For at vi ikke skal tage fejl. Men han stillede også et andet spørgsmål, nemlig spørgsmålet, jamen hvad så med Israels historiske udvælgelse til at være Guds folk? Guds ejendomsfolk på jorden? Guds redskaber, som han bruger til at gennemføre hele frelsesplanen? Han udvalgte Israel i det gamle testamente. Han gav dem patriarkerne, Moses, David. Han gav dem Bibelen, det gamle testamente. Og da Jesus kom, gav han det nye testamente, også gennem Israels folk, til os. Hvad med Israels rolle som det redskab, Gud bruger her på jorden til at gennemføre sin frelsesplan? Er det væk, nu hvor Jesus er kommet, og mange i Israels folk ikke har modtaget ham som Messias? Det er spørgsmålet nu. Og det er det, Paulus svarer på i Romerbrevet kapitel 11. Lad os blive ud i det her. Prøv at se første halvdel af Romerbrevet kapitel 11, vers 1. Jeg spørger nu, har Gud da forkastet sit folk? Så står der i den danske oversættelse. Har Gud da forkastet sit folk? Baggrunden, jamen det er jo det, vi lige har læst i slutningen af kapitel 10. Prøv at se det sidste vers i kapitel 10. Om Israel siger Esajas, og det er jo Gud, der taler igennem ham. Dagen lang rakte jeg hænderne ud imod et ulydigt og genstridigt folk. Det var det, Paulus havde oplevet på de 3 missionsrejser. Han havde forkyndt om Jesus, og gennem forkyndelsen rakte Gud sine hænder ud til alle de jøder, der hørte Paulus forkynde. Der var nogen, der greb det, men der var mange, der ikke greb det. Og så stiller Paulus spørgsmålet. Har Gud da så forkastet dem? Er de så ikke længere Guds folk? Gud kan da ikke bruge dem som sit redskab på jorden, når de ikke har taget imod Jesus, vel? Det kan han da ikke. Gud må da have forkastet dem. Har han ikke det? Og så kommer svaret.
Aldeles ikke. Jeg ved ikke, hvad udtryk I bruger på færøsk om det her, ikke også? Men på dansk er det rimelig stærkt, og det er godt. For det, Paulus siger her, det er rimelig stærkt. Altså aldeles ikke. Det vil sige, altså fuldstændig udelukket. Nej. Og så lige en stribe udråbstegn bagefter. Gud har ikke forkastet sit folk. Jeg er jo selv israelit af Abrahams slægt, af Benjamins stamme. Gud har ikke forkastet sit folk, som han først har vedkendt sig. Altså i de foregående 2 kapitler, der har Paulus lige gjort opmærksom på, at der er kun frelse i Jesus for alle mennesker, også jøder. Og nu siger han så, endda sådan virkelig stærkt, men de er stadigvæk Guds folk. Israels folk. Selv dem, som ikke tror på Jesus. Ikke? Dem, som han lige har kaldt ulydige og genstridige, de er stadigvæk Guds folk. Ikke i betydningen frelst, men i betydningen Guds ejendomsfolk. Dem Gud har planer med, dem Gud bruger, Guds redskab på jorden. Det er det betyder at være Guds folk. Det betyder at være Guds redskab. Dem han gav Bibelen igennem, dem han sendte Jesus igennem. Er de stadigvæk det? Ja, siger Paulus. Det er de. Kan I se, hvor ufatteligt godt det er, at vi stadigvæk er her? For tænk, hvis vi kun havde taget svaret fra kapitel 9 og 10, så havde vi manglet det her. Ja, de er stadigvæk Guds udvalgte folk. Og det passer med det, der står i det gamle testamente. Paulus citerer i virkeligheden her bare, hvad der allerede står i det gamle testamente. For gang på gang i det gamle testamente hører vi om, at i nogle perioder er det en del af Israel, der ikke tror på Gud. I andre dele af gamle testament er det store flertal af Israel, der ikke tror på Gud. Men gennem hele det gamle testamente lyder det gang på gang. Israels folk er stadigvæk mit folk. Også selvom I ikke er frelst. I er stadigvæk mit folk. Og tak og lov for det. Tænk, hvis Gud havde kasseret dem som sit frelsesredskab og stoppet frelsesplanen i de perioder, hvor flertallet i Israel var fortabt. Det havde været forfærdeligt, så havde vi ikke været frelst. Guds kærlighed til Israel og alle mennesker er så stærk, at han blev ved med at bruge den til at føre frelsesplanen igennem, også selvom flertallet ikke troede. Han forkastede dem ikke som sit folk. Vi har det et hav af steder i Gamle Testamente. I 1. Samuel 12:22 lyder det sådan her. For sit store navns skyld vil Herren ikke forkaste sit folk, for han besluttede at gøre jer til sit folk. Og det var på et tidspunkt, hvor der faktisk var rigtig mange i Israels folk, der ikke troede og ikke var frelst. Men Bibelen siger, Gud forkaster jer ikke. I salme 94, vers 14, der står der, Herren forkaster ikke sit folk og svigter ikke sin ejendom. Uanset at der var store perioder, hvor mange af dem dyrkede afguder. Gud holdt fast i den som sit folk, fordi han elskede dig og mig og ville gennemføre frelsesplanen. Alligevel man er fristet til at sige sådan et forsagt halleluja. Tænk, hvis han havde forkastet dem på grund af deres vantro. En forfærdelig tanke. Men han gjorde det ikke. Jeremias, profeten Jeremias, og her skal vi lige holde godt fast, hvornår levede han? Ja, han levede der cirka 600 år før Jesus. Hvordan var de åndelige forhold i Israel på profeten Jeremias' tid? Forfærdelig. Det var den periode, hvor forholdene i Israel var så forfærdelige, at hen mod slutningen af Jeremias' liv, der forlod Gud templet i Jerusalem, og Jerusalem blev ødelagt.
af Nebukadneser. Så forfærdeligt var de åndelige forhold i Israel. Det store flertal i Israel var vantro, levede med afgudstyrkelse og hjemmelavet gudstyrkelse, havde forladt Gud, de var ikke frelst. Og hvad siger Gud så? Altså, Jeremias, han er en domsprofet, ikke også? Hele Jeremias' bog igennem er Guds budskab til Israel. Vend om, for I fortabte. Råb dog til mig, så I kan blive frelst. Og de allerfleste i Israel grint, hånet, ignoreret råbet fra Jeremias. Så Jeremias taler om et tidspunkt i Israels historie, hvor det store flertal af israelitter var fortabt. Og så siger han sådan her i kapitel 31, vers 35. Dette siger Herren, han som satte solen til at lyse om dagen, og bestemte månen og stjernerne til at lyse om natten. Han som pisker havet op, så bølgerne larmer. Herskars herre er hans navn. Sikke en præsentation af Gud her. Ham, der har skabt det hele. Ham, der styrer naturen. Hele skaberværket. Hør nu, hvad han siger. Og så kommer der et kolon der sidst i vers 35, og så kommer budskabet fra Gud. Kun hvis disse mine bestemmelser, altså naturlovene, dem der styrer solen og månen og havet, kun hvis disse bestemmelser kunne brydes, siger Herren, ville Israels slægt ikke længere bestå som mit folk. Altså, Jeremias han siger, de er stadigvæk mit folk. Nej, det var ikke rigtigt. Gud siger gennem Jeremias, de er stadigvæk mit folk, så længe naturlovene fungerer. Stod solen op i morges? Det var faktisk lidt svært at se lige i Klaksvik, men den gjorde det. Kommer månen? Ja. Fungerer naturlovene? Ja. Det gør de. Og så siger Gud gennem Jeremias, så længe er Israel stadigvæk mit folk. Og det siger han på et tidspunkt, hvor det store flertal i Israel dyrker afguder, eller hjemmelavet religion, og har forladt Gud. Hvor det store flertal i Israel ikke er frelst. Hvor Guds dom, den kom nogle få år senere over Jerusalem. Og der siger Gud, de er stadigvæk mit folk. Det betyder ikke, at de er frelst. Men det betyder, at Guds udvælgelse af dem står ved magt. Og så prøv at se, så sætter han i trumf på i vers 37. Dette siger Herren, kun hvis himlen derop kunne måles, og jordens grundvolde dernede kunne udforskes, ville jeg forkaste hele Israels slægt for alt det, de har gjort, siger Herren. Kun hvis mennesket kunne forstå alt, fra det yderste deroppe til det nederste dernede, og selvom vi er blevet kloge i dag, så forstår vi ikke alt. Vi kan ikke udforske alt. Ikke engang i dag. Og Gud siger, kun hvis mennesket engang når derhen, at de kan alt, forstå alt, så vil jeg forkaste Israel for deres synders skyld. Det er vi ikke i dag. Gud vil ikke forkaste Israel for deres synders skyld. Altså, selvom de er syndere, selvom de er vantro, selvom de er frafaldne, så er de stadigvæk Guds folk. I betydningen Guds redskab. Dem Gud har udvalgt til at gennemføre frelsesplanen på jorden. Kan I se? Så fra Jeremias, der går så cirka 600 år, lidt mere. Så står Paulus der, og så siger han, hold da op, min livssituation, her ved afslutningen af 3. missionsrejse, den ligner Jeremias' situation. På Jeremias' tid var flertallet i Israel åndeligt set langt bort fra Gud. I dag, på min tid, siger Paulus, der er det store flertal i Israel åndeligt set langt borte fra Gud. Så kan de jo ikke være mit folk, vel? Guds folk.
Og så siger Paulus, jo, for det var de jo også på Jeremias' tid. Så kan de også i dag. Så når Paulus her, han slår fast, Gud har aldeles ikke forkastet dem, så har han hele det gamle testamente i ryggen. For det står allerede i det gamle testamente. Her og mange andre steder. Israel er stadigvæk Guds folk. I betydning redskab. Og så underviser Paulus lidt mere om det. Derfra midt i vers 2 og så ned til vers 6. Og jeg tror lige, vi læser det. Der står sådan her. I ved jo, hvad skriften siger i stykket om Elias. Hvordan han træder frem for Gud og anklager Israel. Herre, dine profeter har de dræbt. Dine alter har de revet ned. Jeg er den eneste, der er tilbage. Og mig stræber de efter livet. Men hvordan lyder guddomssvaret til ham? Jeg har stadig 7.000 mænd tilbage, der ikke har bøjet knæ for Baal. Sådan er der også i vores tid blevet en rest tilbage, som er udvalgt af nåde. Og er det ved nåde, så er det ikke længere ved gerninger. Ellers vil nåden jo ikke længere være noget. For at forklare det her, at Israel stadigvæk godt kan være Guds folk, Guds redskab, selvom flertallet ikke har taget imod Jesus, så peger Paulus lige tilbage til Gamle Testament. Altså i det hele taget, prøv lige at lægge mærke til her. De her kapitler, vi har læst her, Romerne 9, 10 og 11. Hvor lidt filosofi, hvor lidt sådan spekulation Paulus har. Når han kommer til et vanskeligt spørgsmål, så går han ned og læser i Bibelen. Det er Paulus' måde at løse den slags på. Lede i det Gamle Testamente efter svarene. Og det er det, han bruger, når han argumenterer. Her skriver til de kristne i Rom. Han bruger Bibelen. Vi har svarene der. Paulus gør alvor af, at Bibelen er Guds ord. Hvorfor skulle vi selv fumle rundt med vores manglende indsigt, når Gud har givet os sit ord? Og det er det, Paulus gør. Så her, han går tilbage, og så siger han, kan I huske det, der står i Gamle Testament om profeten Elias? Det var også en af de her virkelig mørke historier, mørke episoder i Israels historie. Faktisk var den så mørk, så Elias på et tidspunkt siger til Gud, alle andre er frafaldet. Der er kun lille mig tilbage, Gud. Alle andre dyrker afguder. Men det står jo i Gamle Testament, at Gud han sætter ham lige i rette, fordi godt nok så det sort ud, men ikke så sort. Han var lidt sort seer, den gode Elias. For Gud siger, nej. Der er flere tilbage. Der er 7.000 mænd tilbage, der ikke har bøjet knæ for Baal. Men det var jo godt nok heller ikke mange ud af hele Israels folk. Det var et lille bitte mindretal. Resten havde bøjet knæ for afguder. Men Gud fastslår, I er stadigvæk mit folk. Selv på Elias' tid er de stadigvæk Guds folk. Gud førte frelsesplanen videre. Han gav mere af det Gamle Testamente, og han blev ved, og til sidst gav han også Jesus. Israel er altså stadigvæk Guds redskab. Også gennem perioder som Elias' tid, Jeremias' tid og Paulus' tid. Gud bruger dem stadigvæk. Og så går Paulus endnu længere. Vi har lige et lille afsnit her, vers 7-10, som jeg tror, vi lader være med at læse. Paulus tager tråden videre om det, han lige har mindet om fra Elias' tid, hvor han siger, der er en deling af Israel. Israels folk er delt i 2 grupper. Der er dem, der tror. Dem, han kalder Israels rest. Altså dem, der er tilbage, når alle andre er faldet fra. Og så er der de forhærdede, de vantro, dem, der ikke tror. Og det skriver Paulus om i de her vers. Israels folk på Elias' tid, Israels folk på Jeremias' tid,
og Israels folk i dag, siger Paulus, er delt. Der er et lille mindretal, der tror, og der er en stor gruppe, der ikke tror. Situationen er altså præcis den samme på Elias tid, på Jeremias tid, og i dag efter, at Jesus er kommet. I den forstand er der ingen forskel. Forholdet i Israel er præcis det samme. Og når Gud på Elias' tid og på Jeremias' tid sagde, de er stadigvæk mit folk, jeg fører frelsesplanen videre, så gør han det også i dag, siger Paulus. Hvordan gør han det? Ja, det gør Paulus rede for i det næste afsnit, vers 11-16. Og det skal vi læse. Der står sådan her. Jeg tror, der kan være en lille bitte smule forskel her på de forskellige færøske bibeloversættelser og så den danske oversættelse. Nogle gange ligner den danske oversættelse mere det ene, og nogle gange mere den anden færøske oversættelse, og nogle gange har vi måske 3 forskellige udgaver. Lad os bruge det som en berigelse til at prøve at se på, hvad der virkelig står. Så I må leve lidt med, at jeg desværre kun kan læse dansk, og derfor så bliver det den danske, jeg læser op af. Så det kan godt være, at I ser nogle små forskelle undervejs, jer der sidder med færøske bibler. Men det prøver vi at se på. Lad os læse lige fra vers 11. Jeg spørger nu, siger Paulus, snublede de for, at de skulle falde? Aldeles ikke. Men ved deres fald kom frelsen til hedningerne, for at ikke dem til misundelse. Og betød deres fald rigdom for verden, og deres nederlag rigdom for hedningerne, hvor meget mere vil det så ikke betyde, når de kommer fuldtalligt ind. Men til jer hedninger, ikke jøder, siger jeg sætter netop min tjeneste som hedningeapostel højt, om jeg dog kunne ikke mine landsmænd til misundelse og frelse nogen af dem. For har det ført til forligelse for verden, at de blev forkastet, kan det så være andet end liv af døde, at de bliver modtaget? Er førstegrøden hellig, er dejen det også. Er roden hellig, er grenene det også. Okay, det er nogle lidt, jeg synes i hvert fald, at de er lidt komplicerede, de vers her. Men vi skal have fat i hovedideen her. Spørgsmålet, som Paulus begynder med, lyder, snublede de for, at de skulle falde? Altså, når flertallet af jøder ikke er kommet til tro på Jesus, er det så fordi, at det ville Gud gerne have? Altså, det var et formål, for Gud ville af med dem som sit folk. Og der kommer Paulus så totalt stærkt igen og siger, aldeles ikke. Det er en fuldstændig overfladisk betragtning. Gud vil ikke af med Israels folk. Han elsker dem. Og så forklarer Paulus igennem 3 sætninger. I vers 11, vers 12 og vers 15. Hvad er det nu, der lige er sket, da Jesus kom? Hvad skete der egentlig, da Jesus kom? Altså for os er det 2000 år siden, ikke? For Paulus, der var det bare nogle få årtier siden. Og så viser Paulus lige, hvad skete der, da Jesus kom med Israel? Jo, for det første siger han, Israel faldt. Det vil sige, flertallet i Israel tog ikke imod Jesus. Men hvad resulterede det i, siger Paulus der i vers 11? Ved deres fald kom frelsen til hedningerne. Det er lidt omdiskuteret af bibeltolkerne helt, hvordan vi skal forstå det her. Der er flere muligheder. Måske tænker Paulus på sin egen missionsindsats, nu her på de 3 missionsrejser, for vi ved, hvad Paulus' missionsmetode var. Overalt, hvor Paulus kom til en ny by, så startede han med at opsøge de lokale jøder. Han gik på jagt i byen efter synagogen, og hvis der ikke var en synagoge, så var det måske sådan en jødisk bedeplads, eller han har sagt missionshus, ikke? Et eller andet sted i byen. Og så opsøgte han de lokale jøder, og så begyndte han med at prædike for dem. Hele vejen igennem. Tag apostlenes gerninger. Det er fuldstændig gennemført Paulus' måde at drive mission på. Først jøder. I starten af Romerbrevet siger han faktisk, at det var ikke tilfældigt. Det er princippet.
evangeliet er for jøder først, og jeg skal godt nok love for, at Paulus han efterlevede det. Så han gik ind i en synagoge, prædikede for dem. Som regel gik det sådan, at der var nogle jøder, der tog imod evangeliet, og de fleste steder afviste de fleste af jøderne evangeliet. Og så gik Paulus ud og prædikede for hedningerne i byen. Alle ikke-jøderne. Altså, I er med på, ikke også ordet hedning? Altså, i hvert fald på dansk er det jo blevet sådan et meget negativt udtryk. Meget negativt, ikke også? Det er det sådan set ikke i Bibelen. I Bibelen der betyder det bare dem, der ikke er jøder. Så vi er hedninger, os der ikke er født som jøder. Og det er sådan, Paulus bruger det her, ikke også? Så han startede i synagogerne med at prædike om Jesus til jøderne, og bagefter gik han så ud og prædikede for hedningerne. Måske det er det, han tænker på her. Da flertallet af jøderne ikke tog imod Jesus, jamen så blev evangeliet jo sådan helt konkret, praktisk på Paulus' missionsrejser, rakt til hedningerne. Og så er der mange hedninger, der blev frelst. Måske tænker Paulus endnu dybere, at da Messias kom til sit eget folk, afviste ypperste præsterne i Jerusalem, og flertallet af folket ham. Og hvad endte det med? At romerne korsfæstede ham. At romerne korsfæstede ham. Men hvad betød det, at Jesus døde på korset? Det betød, at frelsen blev åbnet for os. Kan I se? Israels fald. Hvad resulterede det i? At vi i dag sidder her og kan være Guds børn. At frelsen er åbnet for os. Kan I se, hvad det er, Paulus han vil sige her? Han vil sige, hvad skete der, da Jesus kom? Flertallet i Israel tog ikke imod ham som Messias. Så kunne Gud ikke bruge dem længere, vel? Jo, der brugte han dem mere end nogensinde før. Midt i, at de afviste Jesus, brugte Gud dem til at skabe vores frelse. Da Jesus havde gået lidt rundt omkring Nazaret og Genesarets sø og nogle ture til Jerusalem, og flertallet ikke taget imod ham, stoppede Gud så med at bruge dem som sit redskab. Tak og lov og halleluja. Gud førte planen helt igennem og brugte Israel hele vejen igennem. Og derfor har vi frelse i dag. Var de stadigvæk Guds folk, Guds redskab? Ja, immer væk, mere end nogensinde før. Så går Paulus videre. Videre er måske så meget sagt, for han siger præcis det samme med andre ord. Ovenikøbet er 2 omgange i vers 12, hvor han siger, betød deres fald rigdom for verden. Israel faldt, og kære venner, vi der sidder her og tror på Jesus, vi blev så rige. Og så siger han, og deres nederlag, altså det, at de kiksede, fejlede i forholdet til Jesus som Messias. Jamen, hvad endte det med for os? At vi blev ufattelig rige. Søndernes forladelse. At vi kan sidde her og eje Guds kærlighed. På grund af Jesus. Se, hvordan Gud brugte Israel. Os der. Til at skabe vores frelse. Paulus vil være helt sikker på, at dem i Rom, de får fat i det her. Så den kommer lige 4. gang i vers 15. Og der siger han det på den her måde. Har det ført til forligelse for verden, at de blev forkastet. Altså, da Israels forhold til Jesus gik i stykker. Ikke alle i Israel. Der var mange, der tog imod Jesus, men flertallet gjorde ikke, og især ikke saddukererne og ypperstepræsterne i Jerusalem. De forkastede ham. Ligesom de fleste danskere gør. Ligesom de fleste romere gjorde. Men hvad endte det med, at vi fik fred med Gud? Se, hvordan han brugte Israel. Midt i katastrofen, at Israel ikke tog imod Jesus, der brugte Gud dem til at give os frelse, rigdom og forligelse, altså fred med Gud.
Og så er det som om Paulus han siger, jamen altså kære læsere i Rom, hvordan i alverden kan I tro, at Gud holdt op med at bruge Israel som sit folk? I kan jo se, hvordan han brugte dem til at gøre fantastiske ting for jer. Jo, sandelig er de stadigvæk Guds redskab. Guds folk. Selv det, der skete, da Jesus kom, der brugte Gud dem stadigvæk. Og så tænker Paulus i de der 20, 30, 40 år tilbage i tiden. Hold fast, hvor Gud brugte dem. Jeg tror, vi er nødt til lige at lave en parentes her. For alt for ofte i kirkens historie har man misforstået det her. På den måde, at man har sagt, jøderne dræbte Jesus. Hold da op, hvis man er en god kristen, så skal man godt nok også tæske nogle jøder. Jeg oplevede det selv engang hjemme i Danmark. Og jeg glemmer det aldrig nogensinde. Det tror jeg kan sige. Så længe jeg overhovedet har lidt hukommelse tilbage, så kan jeg huske det, for det rister mig koldt ned ad ryggen, når jeg tænker på det. Jeg har været ude til et møde i et missionshus. Og jeg var der jo som repræsentant for Ordet og Israel, så efter kaffen fik jeg lov til at sige lidt om vores blad, månedsblad, og fortælle lidt om alt det, vi har fået fra Israel, og hvis nogen havde lyst til at læse bladet, så skulle de have lov til at abonnere på det, og så lagde jeg en seddel op på klaveret op foran, og sagde, der kunne man bare lige skrive sig op. Som jeg har gjort så mange andre gange, ikke også? Og ved I, hvad der skete? Da mødet var færdigt, og jeg gik ned og var ved at pakke mine ting sammen, og folk var på vej ud og sådan noget også, så var det dybt pinligt. For pludselig kunne jeg godt sådan registrere, at over ved klaveret, der stod der en sådan midaldrende mand og en midaldrende kone og skændtes. Og jeg kunne godt fornemme, at de var nok ægtepar, det var de også. Og jeg synes, det var dybt pinligt. Altså, det er altid tragisk, når ægtepar skændes. Men at så gøre det op foran i missionshuset lige efter et møde, det har jeg dog aldrig oplevet før. Og jeg havde en fornemmelse af, at det har noget med det her i aften at gøre. Så jeg gik derover sådan, vidste ikke helt, hvordan takler man lige sådan noget der, ikke også? Det er meget svært at gøre på en måde, der ikke er pinlig. Men jeg fik sådan bevæget mig lidt derover sådan, ikke også? Og så blev jeg klar over, at det de skændtes om, det var, at konen havde skrevet sit navn på at få Ordet og Israels blad. Og det ville manden ikke have. Og så tænker jeg er nødt til at gribe ind her. For det er altså ikke værd at skabe problemer i et ægteskab. Det er Ordet Israels blad ikke værd. Og jeg er ellers med til selv at lave det, ikke også? Så jeg synes sådan set, det er meget dejligt, når folk vil have det. Men det er det ikke værd. Og så gik jeg over og så sagde, jamen, kære venner, skal vi ikke bare strege det navn ud der, ikke også? Fordi vi ønsker sådan set slet ikke at sende bladet til nogen, som ikke ønsker at få det. Og så sagde manden det, som jeg aldrig nogensinde glemmer. Han vendte sig om mod mig, og så sagde han, jeg vil ikke have noget med de jøder at gøre, for det var dem, der dræbte min Jesus. Og der løb det mig koldt ned ad ryggen. Ned gennem kirkens historie har rigtig mange kristne sagt det samme. Jøderne dræbte Jesus. Og ved I, hvad det er? Det er løgn. For hvad var det, der dræbte Jesus? Det var min søn. Og det kan vi sige alle sammen til os selv. Det var ikke jøderne, der gjorde, at Jesus blev slået ihjel på Golgata. Han døde faktisk for min skyld. Det er faktisk selve kernen i evangeliet. Hvis man ikke har forstået det, har man overhovedet ikke forstået kristendommen. Han døde for min skyld. Dem, der giver jøderne skyld og mener, at de skal straffes i dag, og vi skal hade dem, og vi vil ikke have noget med dem at gøre, for de slog Jesus ihjel, de har ikke fattet en brik af det hele. Vi må aldrig nogensinde lade den slags komme ind i vores kristne forsamlinger. For det er imod evangeliet. Paulus han siger det præcis modsatte her. Han siger, selv da Jesus blev slået ihjel, brugte Gud Israel. Helt bortset fra, at så skulle vi altså heller ikke have noget med italienere at gøre, vel? For Pilatus var altså også godt nok lige indblandet i den der historie dengang, ikke? Og det har jeg dog ikke hørt nogen stå og sige endnu, ikke også? Jeg vil ikke have noget med italienere at gøre, for de dræbte Jesus. Nej, det siger vi ikke. Men jøder!
Der er ikke plads til antisemitisme. Vi har set i aften, hvad for et forhold Paulus og Ny Testament har til Israels folk. De er højt elsket. Og her kommer Paulus og siger, selv på det tidspunkt, da Jesus døde, brugte Gud dem som sit folk. Han forstød dem ikke. Hvordan kan nogle kristne så finde på at sige, at de hader jøder? Ja, okay. Lad det her ligge. Og så lad os lige se lidt videre. Fordi Paulus her, han nøjes ikke med at se tilbage på, hvad der var sket et par årtier før, dengang Jesus kom. Han vender sig også i de her vers lige om, og så ser han ud i fremtiden. Og prøv lige at se det, vi sprang over lige for et øjeblik siden i vers 12. Betød deres fald rigdom for verden, og deres nederlag rigdom for hedningerne. Det var dengang Jesus kom, ikke også? Hvor meget mere vil det så ikke betyde, når de kommer fuldtalligt ind? Altså kommer fuldtalligt ind, Israels fylde, når Israel engang kommer til tro på Jesus. Og her ved jeg så, at nu sidder vi faktisk med 3 forskellige bibler, mindst 3 forskellige bibeloversættelser. Der er 2 færøske. Den ene færøske er jeg lige fundet ud af nu her, der står hvis. Den anden færøske står der når. Og i den danske står der når. Og normalt så hører jeg ikke til dem, der mener, at flertallet skal afgøre den slags der. Slet ikke. Men lige i det her tilfælde er jeg altså meget overbevist om, at det skal være et når. Og hvorfor jeg er det, det skal vi se lige om et øjeblik. For når vi læser videre, så viser Paulus, at det han mener, det er et når. Når vi kommer ned i vers 25. Så den rigtige oversættelse, hvis man vil oversætte Romerbrevet 11, så den hænger sammen. Det er altså et når. Paulus taler om, at ligesom Gud brugte Israel, da Jesus kom første gang, så kommer der en dag i fremtiden, hvor Gud vil bruge Israel, når de kommer til tro på Jesus. Og hvad skal det så føre til den dag? Israels fylde, når Israel kommer til tro på Jesus, det skal føre til meget mere. Og hvad så det? Ja, det forklarer Paulus ikke lige her. Han siger bare, altså, hvis Gud kunne bruge noget negativt i Israels historie til noget så fantastisk, der kan altså ikke bruge noget positivt i Israels historie til. Det bliver jo helt vildt fantastisk. Det er det, Paulus siger. Og også det gentager han. Nede i vers 15, hvor han siger, har det ført til forligelse for verden, at de blev forkastet. Altså dengang Israel ikke modtog Jesus, der skabte fred med Gud til alle, der tror på Jesus fra alle folkeslag. Så siger Paulus, kan det så være andet end liv af døde, at de bliver modtaget? Altså, hvis det, at de ikke tog imod Jesus, førte til noget så fantastisk, hvad betyder det så den dag, de bliver modtaget? De modtager Jesus, og han modtager dem. Det kan ikke være andet end liv af døde. Også der er de kloge bibeltolkere ikke helt enige. Betyder liv af døde her de dødes opstandelse? Eller betyder det en kæmpe vækkelse på jorden? Begge dele er faktisk en mulighed. Jeg hælder nok mest til det sidste, men det vil vi ikke slås om. Det bliver i hvert fald godt. Og det er det, Paulus han vil sige her. Den dag Israels folk kommer til tro på Jesus, en gang i fremtiden, der vil Gud også bruge. Så han brugte dem i Det Gamle Testamente. De var Guds folk. Han brugte dem, da Jesus kom første gang. De var stadigvæk Guds folk. Og en gang i fremtiden, så vil han igen bruge dem til at skabe velsignelse for alle folk på jorden. Og strengt taget er det ikke så mærkeligt, at Paulus skriver det her, for det var faktisk det, Gud allerede sagde, dengang han udvalgte Abraham. Han sagde, hvad skal jeg bruge dig til, Abraham? Og det folk, du skal blive stamfar til. 1. Mosebog 12:3. En velsignelse for alle folk på jorden. Og her kommer Paulus og siger, det Gud sagde til Abraham, 1. Mosebog kapitel 12, vers 3. Det gjorde han i Gamle Testament. Det gjorde han på Jesu tid. Det vil han også gøre en gang i fremtiden. Så de er stadigvæk Guds folk. I betydning, dem Gud bruger til at gennemføre sin frelsesplan.
ovenpå at have fastslået det her med rigtig mange ord, som vi nu bare lige sådan har set en lille smule i overfladen på, så går Paulus et skridt videre, og så siger han, hvad betyder det her for jer hedningekristne i Rom og resten af verden? Det her, det betyder noget for jeres forhold til Israel. Vi vil ikke læse de her vers, fordi tiden er lige ved at løbe frem, og vi skal slutte om et øjeblik. Men hvad betyder det? Det betyder 3 ting. Så må I selv studere det nærmere. I vers 17-18, der siger Paulus, det her, det betyder, at I kristne af hedningebaggrund, I må aldrig nogensinde hovmode jer over for det jødiske folk. Der er ikke plads til at grine af de ortodokse jøder. Der er ikke plads til at tænke, kunne de dog ikke snart forstå det? Hold fast, hvor er de blinde. Det er forbudt. Ingen hovmod over for Israels folk. For så afslører vi ikke kender os selv. For det andet, vi skal lære Israels historie. Gud havde velsignet Israel med alt muligt godt. Og alligevel var det igennem hele Israels historie sådan, at nogen tog imod det og blev frelst. Og nogen afviste og blev ikke frelst. Og Paulus siger, det er jo ikke anderledes med jer. Sådan er det også med Færøerne. Så hvorfor hovmoder I over for Israel? I er i samme båd. Sådan er det også med Danmark og med min hjemby. Der er ikke plads til hovmod her. Vi skal lære Israel. Og så endelig, vers 23-24, der siger Paulus, Israel, og det er de engang kommer til tro på Jesus, det viser bare Guds enorme magt. Så når I ser på, hvad der sker i Israel, så husk lige, Israels Gud er stor. Når man ser på Israel, så er der rigtig mange mennesker, der tænker, idioter, eller hold fast, hvad er de onde, eller hold fast, hvor opfører de sig ikke pænt. Paulus siger, når I ser på Israel, så tænk lige, hold fast, hvor er Israels Gud stor. Det er lidt andet. Men det er det, der er det rigtige. Det er det, vi skal tage til os. Og så skal vi lige bruge de sidste minutter på vers 25-27. Og dem skal vi læse. For nu binder Paulus, vi har haft en lang tur gennem snart 3 kapitler sammen med Paulus. Nu binder han tråden. Og det kommer her i de her vers. Brødre, for at I ikke skal stole på jeres egen klogskab. Det skriver Paulus. Så fik vi den. For at I ikke skal stole på jeres egen klogskab, vil jeg have, at I skal kende denne hemmelighed. Der hviler forhærdelse over en del af Israel, indtil hedningerne fuldtalligt kommer ind. Så skal hele Israel frelses, som der står skrevet. Og så stopper vi lige der. Nu går Paulus over til for alvor at tale om fremtiden. Og vi skal lægge mærke til, at Paulus her taler om ligesom 3 trin. 3 begivenheder eller 3 perioder. For det første, så taler Paulus om sin egen tid. Der hviler forhærdelse over en del af Israel. Det var det, Paulus havde erfaret på de 3 missionsrejser. Læg mærke til, at Paulus siger en del af Israel. Vi er meget hurtige til at sige, da Jesus kom, forkastede jøderne ham. Det passer ikke. Der var faktisk mange tusind jøder, der tog imod ham. Men det er rigtigt, flertallet gjorde ikke. Især ikke ypperstepræsterne og deres allierede i ledelsen i Jerusalem. De gjorde ikke. Og flertallet gjorde ikke. Men Paulus er meget omhyggelig her med lige, og ikke, at det ikke skal misforstås. Der er forhærdelse over en del af Israel. Der er en stor del af Israel, der ikke tror på Jesus. Sådan var det på Paulus' tid. Og med tårer og smerte må vi sige, sådan er det stadigvæk i dag. I det jødiske folk, som vi kristne skal elske. Det er det første, Paulus siger. Det andet, han siger, det er, der skal ske noget en dag i fremtiden. Hedningerne kommer ind. Der hviler forhærdelse over en del af Israel, indtil hedningerne fuldtalligt kommer ind. Og her tror jeg også, at der er forskel på vores bibeloversættelser, fordi det er et vanskeligt udtryk at oversætte helt præcist. Indtil hedningefolkenes fylde er gået ind, eller et eller andet i den retning, hvis man sådan skal forsøge sig med sådan en ret ordret, tilnærmelsesvis oversættelse af det her. Der er forskellige tolkninger af det. Jeg vil ikke gå voldsomt ind i det her. Jeg tror, at nøglen til det her, det er det udtryk, Jesus
bruger i Markus 13:10, hvor han taler om, at først skal evangeliet prædikes for alle folkeslag. Og så kommer han igen. Her er brugt ordet folkeslag, ligesom i Markus, og det her med, at evangeliet først skal prædikes for hedningerne, det er i Nye Testamentet et tegn på Jesu genkomst, og jeg tror faktisk, det er det, som han hentyder til her. Han hentyder i hvert fald til en begivenhed blandt hedninger. Og hvad skal der så ske? Når den begivenhed er sket, når evangeliet er prædiket for alle folkeslag, så kommer den tredje, siger Paulus. Så skal hele Israel frelses. Så kommer der en vækkelse i Israel, hvor de kommer til tro på Jesus. Paulus, han tager lige her Israels historie fra hans tid. Flertallet i Israel kender ikke Jesus. Og så ser han frem, der skal engang ske noget med hedningerne. Måske, som jeg tror, at evangeliet skal prædikes for alle hedninger folk. Ikke for alle mennesker, men alle folkeslag. Og så kommer der en kæmpe vækkelse i Israel, hvor hele Israel kommer til tro på Jesus og bliver frelst. Dem, der lever den dag. Det er Paulus' fremtidssyn for Israels historie. Der kommer sådan en vækkelse. Hvad i alverden fik Paulus til at tro på det? Jeg mener, hans erfaring fra de 3 missionsrejser, den kunne godt have fået ham til at drage en anden konklusion. For der havde han oplevet, at rigtig mange jøder ikke tog imod evangeliet. Hvordan kan han være? Er han bare jubeloptimist? Det ender nok godt en gang. Nej, selvfølgelig er han ikke det. Grunden til, at Paulus tror, at der kommer sådan en vækkelse en gang i Israel, det er, som der står skrevet. Og så citerer han fra Gamle Testamente, og der er hundredvis af steder i Gamle Testamente, han kunne have citeret. Nu citerer han fra Esajas 59, delvis kombineret med noget andet. Så siger han, befrieren skal komme fra Sion, han fjerner ugudelighed fra Jakob, dette er mit pagt med den, når jeg tager deres sønner bort. Esajas 59 er en profeti om, at en gang i fremtiden skal der komme en forløser, og så skal Israels folk blive frelst. De fleste gamle profeter, vi har i Gamle Testamente, de profeterer, at en dag kommer der en kæmpe vækkelse i Israel. Så skal de få et ret forhold til Gud. Og det er det, Paulus viser tilbage til, og det er derfor, Paulus tror på, en gang i fremtiden, der kommer der en kæmpe vækkelse i Israels folk. Har Gud forkastet dem? Nej. Se, hvordan Guds planer vil gå i opfyldelse i det folk. Gud har ikke forkastet sit folk som sit redskab. Vers 28-32. Jeg tror ikke, vi læser det, fordi tiden er fremskredet, men vi tager bare lige, fordi her kommer selve konklusionen. Hvordan skal vi som kristne så forholde os til Israel? Ja, det har vi set i kapitel 9 og 10 og i kapitel 11. Vi skal have et dobbelt forhold til Israel. Hvis vi tænker på evangeliet om Jesus, så er de, og så bruger Paulus ordet fjender. Jeg har sat det i gåseøjne. Fordi det Paulus tænker på her er ikke dem, vi hader. Han tænker på dem, vi elsker. Altså dem, vi står i et modsætningsforhold til. Vi kristne tror på Jesus. Flertallet i Israel tror ikke på Jesus. Det skaber et modsætningsforhold. En forskel. De tror ikke på Jesus, vi tror på Jesus. Men vi skal elske dem. Som Nye Testament siger om fjender. Ikke også? Det er det ene forhold, vi skal have til Israel. Vi skal vide, at der er en forskel på grund af Jesus. Han gør en forskel. Og så skal vi elske dem. Det andet, han siger, det er, når vi tænker på udvælgelsen, at de er udvalgt af Gud til at være Guds redskab, at de er Guds folk, at de er hans ejendomsfolk, så er de elsket. De er stadigvæk Guds folk. Så når vi tænker på Israel, så skal vi tænke, i forhold til frelsen, der er der forskel. Og vi skal bede for dem og elske dem. Men i forhold til udvælgelsen af de Guds ejendomsfolk, det er de stadigvæk. Der skal vi elske dem, fordi de er Guds redskab stadigvæk. Så vi har det dobbelte forhold til Israels folk som kristne. Og så fortsætter Paulus hele det her afsnit i vers 33-36, munder ud i en kæmpe lovprisning. Hold fast, Gud, når jeg ser på alt det, der skal ske med Israel, og det Gud har gjort. Hvor er Gud stor? Hvem kunne have udtænkt det her? Ingen. Gud er stor. Sådan ender det. Så lad os konkludere.
Har Gud forkastet Israels folk? Nej, det har han ikke. Gud brugte dem i det gamle testamente, på trods af, at store dele af folket i perioder var vantro. Gud brugte dem på Jesu tid, på trods af, at flertallet ikke tog imod Jesus. Og Gud vil igen bruge dem i fremtiden, også til at skabe herlige ting for os hedningefolk. Så hvad er forholdet mellem Gud og Israel? Jo, Israel og frelsen, der er ikke frelse ved andre end Jesus. Derfor har også Israels folk brug for at høre budskabet om ham. Når det gælder udvælgelsen til at være Guds redskab og Guds folk, så er det stadigvæk. Gud er ikke færdig med Israels folk. Og grunden til, at han ikke er det, det er, at han elsker dem og os. Frelsesplanen skal føres helt igennem, for han elsker os. Se Guds storhed. Se Guds kærlighed gennem det, han gør med Israel. Lad os bede. Herre Jesus, vi priser dig og takker dig for det her glimt, vi har fået af din store plan. Jesus, hjælp os med at forstå det, og så leve efter det. Og så beder vi dig for dit folk, Herre. Giv fred i Jerusalem. Velsign de messianske jøder, der allerede tror på dig. Velsign dit folk, Herre. Og lad snart den dag komme, hvor de ser, at du elsker dem. Også i Messias, Jesus. Amen.